Hej, det er Patrick fra Blårup Studio, og her er hvordan jeg producerede herinde i rummet af Bolt. Alright, det allerførste vi gjorde, det var at finde de 4 akkorder, som skulle køre igennem hele sangen. Og der fandt vi dem her, som vi synes passede rigtig godt. Og der kører vi primært med en masse minor akkorder, for ligesom at give den der melankolske vibe, som sangen en lille smule har. Og selvfølgelig også med nogle major akkorder for ligesom at give den her rejse i chord progressionen. Når vi så gjorde det, så kopierede jeg faktisk akkorderne ned til nogle andre instrumenter, som vi kan høre her. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var bare for at give det hele mere lag og ligesom mere fylde, så det ikke lød så tyndt, hvis man kan sige det, især i omkvædet, hvor der er rigtig mange lag. Så kommer vi til bassen, som faktisk er nok det mest bærende element i hele broen, ligesom i Bange for at miste, hvor den kører således her. Og det er sådan en arpeggiator-agtig, som kører i bassen, som hele tiden hopper frem og tilbage, sådan så det lyder godt til kicket, som vi har sidechainet. Sådan så at når kicket rammer, så kommer bassen sådan ned, som vi kan høre her. Så hver gang kicket rammer, så kommer bassen til at blive lavere i volume, altså lavere i lydstyrke, sådan så man får den pumpeeffekt i broen. Udover det, så er der faktisk nogle få ekstra instrumenter, som ikke spiller akkorderne. Og der har vi primært den her klokke her, som I kan høre her. Og den spiller primært kun i omkvædet faktisk, og så en lille del af broen. Og den er med til virkelig at gøre, at der er lidt mere rytme i selve melodien, sådan så det ikke kun er nogle static akkorder, der bare kører sådan. Og udover det, så er det egentlig bare en masse strygeinstrumenter, som er blevet lagt sammen, så det bliver sådan en stor sovs i omkvædet, og så er det bare et kæmpe stort omkvæd til sidst. I kan lige prøve at høre her. Og der har vi en masse strygeinstrumenter, som I kan høre her. Der er primært en masse violiner og så videre her i omkvædet. Og det er primært det, som virkelig gør, at omkvædet virkelig bliver fyldt. Der har vi nemlig på violin her taget akkorderne, og så har vi puttet flere lag på, så det bliver ligesom et orkester på en eller anden måde i omkvædet. Og der vil vi godt have strygerne virkelig sådan at the present, altså virkelig dem, som fylder det helt ud. Og derfor har vi puttet dem primært kun i omkvædet faktisk. Udover det, så er der en masse forskellige slags trommer her. I omkvædet er der primært poptrommer, som kører den der 4 on the floor. Den kan I høre her. Og det er poptrommer, som man kender dem. 4 on the floor, lidt kedeligt, men fordi melodien også har så meget liv til sig, så kommer det ikke til at lyde så static og så giver det ligesom, du ved, en rytme, når det hele er samlet sammen, især med de klokker der, som også er med i omkvædet, som jeg sagde tidligere. Udover det, så er der 2 steder i sangen, hvor der er en anden slags trommeopsætning, og der har vi noget R&B, lidt hip-hop inspireret tromme her i noget af broen og første vers faktisk. Og det gjorde vi bare for, at det ikke lød for kedeligt og for copy-paste igennem sangen, for ligesom at give den der rejse og give den der overraskelse-effekt for lytterne. Og det der egentlig er, det er bare nogle kicks, nogle snaps, altså nogle knips hedder det på dansk. Og så har vi kørt sådan nogle rolls hernede, som I kan se. Og det er jo bare noget, vi har fundet på Splice, copy-paste, shottet en lille smule, som man nu gør. I kan høre det her. Som faktisk er med til at give hele rytmen. I kan prøve at høre uden, så er det et helt andet beat næsten. Og med. Så det er virkelig med til at give en masse liv, at der kommer de der små rolls og små rull her i den her sektion af beatet. I andet vers, der kommer man ind med strygerne her. Og som I nok kan høre, så har vi puttet sådan en under vand effekt ind på,
efter den første bar i verset for at give bolds vokal mere plads til ligesom at skære igennem. Og det kommer ind så snart, at trommerne også kommer ind, så der ligesom er en naturlig overgang. Så når trommerne kommer ind, så kommer under vand-effekten så også på. Det kan I prøve at høre her. Og til en skarpe seer derude, så kan I sikkert høre, at vi her lige før broen brugte de her strygeinstrumenter i violin igen som en riser, ligesom for en page shifter. Nu kommer der et nyt sted i beatet. Og det gør vi primært i stedet for at bruge en riser, som jeg lige nævnte, men så bare bruger instrumenterne i stedet for ligesom at vise, at nu er det en ny del af beatet, som så skal starte. Ikke? Så bruger vi de her violiner her, for ligesom at vise, at nu er det broen. Og så kommer vi så under vandet igen her i beatet. Udover det, så er der nogle shaker loops i omkvædet, som vi har taget fra Splice, som spiller igennem hele omkvædet her. Og det er også bare for at give noget rytme. Det er jo, og de kører faktisk samme måde, som hi-hatsen også kører. Det er bare for at give det en lille smule anderledes til beatet. Så er der nogle crashes. Og nogle rolls her, I kan høre her. Og det er faktisk sjovt, den her roll, der kommer her, det er faktisk for sådan en reggae-pack. Brum, sådan Bob Marley roll-agtig. Og det er også bare for at vise, at det næsten er ligegyldigt, hvordan det lyder, så længe du kan finde ud af at sætte det sammen. Så det kan godt være, at det var for en Bob Marley reggae-pack, men alligevel fik det til at passe ind på et pop-beat. Så det er mere sådan, at man skal bruge sin kreativitet til ligesom at få det rigtigt ud af sangen. Ikke? Udover det, så sker der ikke det store. Det er et fedt beat, det kører derud af, og det er kæmpe stort omkvædet. Det eneste, som vi har tilføjet, ud over det med melodien og trommerne, det er i anden del af omkvædet, som er postomkvædet, men faktisk også titlen på sangen herinde i rummet, hvor han synger det. Der har vi smidt en vokal ind for Splice også. I kan høre her. Og I kan lige prøve at høre den for sig selv her. Og man lægger måske ikke så meget mærke til den, men hvis den ikke var der, så er jeg sikker på, at I har lagt mærke til, at der vil være tomt i forhold til omkvædet, nu hvor der er et postomkvæde. Den kommer faktisk også i introen, og det er meget tydeligt at høre på sangen. Der sker nemlig ikke andet. Og så kører den ellers bare i postomkvædet, som den gør i begge. Så det er sådan beat, der er lavet. Tusind tak for at følge med i denne video, hvor jeg viser, hvordan jeg er produceret herinde i rummet af Bolt. Hvis du har lyst til at se mere af den her slags, så subscribe, like, kommenter, og så vil jeg vende tilbage meget snart med nye videoer til jer.